Danmarks næste topmodel starter lige med en disclaimer. Kanal 4 ønsker at promovere et sundt forhold til krop, mad og motion. Derfor har alle årets modelaspiranter gennemgået et psykolog- og sundhedstjek og repræsenterer forskellige kropstyper. Jeg har set programmet. Det drejer sig om forskellige kropstyper, og alle har den ting til fælles, at de vejer ganske lidt. Og, På Kanal 4 kan vi rumme alle former for blottede ribben. Både de helt spinkle, men også de deciderede afmagrede. Ja. Men jeg kan godt lide disclaimeren. Det er fedt, at modebranchen er blevet til jackass. Altså, don't try this at home. Nu skal vi skulle lige se, hvad der er plads til i den nye, forbedrede og rummelige sæson af Topmodel. Jeg er egentlig tilfreds med min krop. Jeg synes, du har en skøn krop. Jeg kan godt se, at den er mere curvy end den almindelige modelkrop. Det synes jeg, der er plads til. Der er virkelig ved at ske et skred i modebranchen. Det er altså ikke kun de der 8 slanke piger, som kan arbejde som modeller. Det er også de mere curvy piger. Hun er ikke en skid curvy. Hun er en ganske almindelig gymnasiepige. Altså, det tætteste, hun kommer på at være curvy, er, når hun står bukket over toilettet, fordi en modeekspert har fortalt hende, hun er tyk. Altså, lad os se, hvad hun selv siger til det. Jeg er ikke bekymret for, at jeg har en lidt mere kurvet facon. Jeg synes, at det er på tide, at der kommer nogle modeller ligesom mig. Du er ikke kurvet? Hun er ikke... Har hun en spejl fra Hurlum Hejhuset, eller hvad? Altså... Man får ikke bugt med de der mærkelige, forskruede kvindeidealer inden for modebranchen, hvis helt normale piger bare står og siger, jamen jeg er skide kurvet. Altså, er den stol forstærket, for jeg tænker mig at sætte min gigantiske røv om på den nu? Jeg går ud fra, at du er bekendt med 5-2-kuren. Du ved, hvor man faster i 5 dage, og så er der 2 dage, hvor man ikke spiser. Eller hvis du bliver alt for sulten, kan du lige google lasagne og slik på skærmen. Er det et ar, du har på maven? Det er det. Ja. Hvad er der sket? Jeg var 10 dage gammel, så blev jeg opereret for tarmslyng. Man kan sagtens arbejde med så stort et ar, fordi at i dag kan du fjerne alt i computeren. Det var ikke der, man troede, sætningen skulle hen, vel? Man tænker sådan, at man kan sagtens arbejde med så stort et ar. Det er jo et personligt kendetegn, der gør hende unik. Ja, det er super klamo. Du er et ubrugeligt menneske i virkeligheden, men vi fjerner det bare i Photoshop. Så. Jeg synes faktisk, at Camilla har nogle ret interessante features, hvis vi lige snakker om hendes ansigt. Hun har ikke en editoriel krop. Der er hun jo mere en kurvet pige. Nu stopper I! Er hun også kurvet nu? Hvad fanden foregår der? Hun vejer allerhøjst 54 kilo. Hun har nogle ret interessante features. Hvad er hun? En ny iPhone? En Tamagotchi, man har glemt at fodre? Hvis I synes, hun er curvy, hvorfor bliver I så ikke dommer i Somalias næste topmodel?